afslutningsvideo. I dag, der skal vi til Nose Noise. Næsestøj. Og lige om lidt, så smutter vi op til Astrid Hein. Ja, det glæder vi super meget til. Det glæder mig frygtelig meget. Vi er Nuni Baby! Hej Nuni! Velkommen tilbage til kanalen. Tak, det er lang tid siden. Ja, det er længe siden min... Virkelig lang tid siden, jeg blev sat. Siden var det Supreme. Hop ind og Hit the follow button. ram den røde knap, og så... Ram den røde knap, så bliver vi bare hendes bryster. Undskyld, jeg filmer ikke hendes bryster, jeg filmer hendes ansigt. Det er fucking Mit barn. Må jeg røre ved dine bryster? Hvem nu? Tak, Allah. Tak, Allah. Nu har vi ramt Astrid. H. Og der er Vi har kakket i den. Money Money. DM. er her. Money er her. Bio er her. Jeg har faktisk en nyhed. Vi er tre! Vi er tre! Jeg har en nyhed at dele. Hvad er det? Og den er lidt svær Kom ud med den. at fordele, fordi det er et sårbart emne. Jeg har sovet længere end til klokken 8 i dag. Jeg vågnede, og så gik jeg i seng igen. Og så lukkede jeg mine øjne, så jeg sov. Hvor er Hylby? Der kan Hylby! Kakdal! Vi er et mysterie. Vi har lavet taste-test. Hold din kæft. Jeg er i gang med at tale om kakdal. Det var da utroligt. Skal jeg kratte dig? Er det krat eller kak? Det er kakdal. Det hedder bolle er kakke. Ja. Skal jeg kratte dig? Det er klø. Det er klø. Hvor er Frederiksen? Hvor er du? Hej kakdal. Hej kakdal. Det var fordi, vi er lidt i tvivl. Fordi vi er simpelthen ved at finde ud af, hvem der har hvilke årstal i denne gruppe. Og vi kan simpelthen ikke komme videre i processen, før vi finder ud af, om du er 08'er, eller om du er 07'er. Hvis du er 09'er, så er du jo en sjælden ting. Det tror vi bare ikke på. Så du må gerne melde tilbage. Skriv ned i kommentaren. Eller 09'er. Men det er det, jeg siger. Det må du også gerne skrive. Du kan også godt være 09'er. Men så bare- Er jeg okay? Skal du klippe sort snart? Hej sammen. I dag der vil jeg taste denne booster 12 kroner i Fakta. Hallo. Fuck en stor kat, der er der. Ja, det er chiksen, det er flomme. Nej, hvor dejligt. Ja, hvor dejligt. Jeg kalder den, hvor du skræmmer dit Er navn. du død? Det er fordi hendes. Det er fordi, det er min. Molly. Og hvis der er nogen, der tager min dekobal, så smadrer jeg dem. Jeg får kakdel. Jeg smadrer dem. Kakdalen kommer efter jer. Jeg kan bare ikke komme over. Hvorfor? Okay, så nu er vi hos Astrid, det har vi godt sagt. Men om lidt, der skal vi ned til Nose Noise. Fordi Astrid og Molly, de skal stå i boet. Barn. I ølboet. I Jeppe Ølboet. Ja, Jeppe Ølbod. Til klokken. Fra klokken 14 til klokken 16. Og lige om lidt, så skal vi ned mod Nose Noise. Mig og Astrid, vi skal stå i ølbådet fra klokken 14 til klokken 16. Jamen, det er jo fordi, der er jo nogen, der ikke får en gratis billet. Ja. Der er sgu nogen, der må arbejde for det. Taber. Du var i hatten i dag, min bror. Ja, jeg har. Har du gået tilbud, Ruben? Har du herpes? Så skal vi gå. Ja, selvfølgelig har jeg herpes. Det ved du da godt. Mads Madsen. Pink, fluffy, unicorn, dancing on the Så er vi på vej, damer. Eller damerne på vej. Skål, damer. Min bror. Kom. Så har vi fået butter. Godterier. Nu er vi simpelthen kommet ind og fået vores store armbånd på. Vi glæder os til at høre noget god musik. Ja tak, det vil jeg gerne. Den danske pik, den danske pik, den danske. Er det ikke vendt? Fuck, den smager godt. Jeg har ikke lukket den. Lort. Hej alle sammen. Mit navn er Ida Svendsen, og jeg er 18 år gammel. Og så kommer jeg fra Aarhus. Jeg går på anden gik på Bækkenby. Jeg vil bare sige, at I skal huske at komme til Låsbys næste år. Det bliver mega dejligt at se jer alle sammen. Hvad laver Julie på havn? Og så håber jeg, at I alle sammen vil cykle hjem og tilbage, så jeg er enig og gå hjem og slætte jeres mors. Vil I se ned i mine sko? Vil I se noget mere cursed?
Nå, undskyld. Ej, stop. Jeg troede, du havde fået nogle rigtige. Jamen, det havde jeg også, men dem glemte jeg. Jeg er pæn. Hun er pæn. Hun er pæn. Hun er pæn. Skal jeg sprøjte dig i vejret? Jeg vil sprøjte dig i vejret. Skal jeg sprøjte dig i vejret? I gør det så godt. Nej. Nu skal vi hive op og trykke fra jer. Ringala. Syddjurs Kommune. Hvordan har I det med at bo i kommuner uden kokain? Det føles nok virkelig hårdt. Det er dejligt at være her i Grenaa, hvor det er over det hele. Ja, hvor man kan få lidt. Ja, præcis. Jeg var lige nede i Netto, og så kastede de bare noget efter mig, faktisk. Jeg prøvede engang spørge. Ah, men var det smukt, hva'? Ah, men skulle have som små jøde. Så står vi her med Danmark. Jeg ved ikke, hvad han laver. Hvad hedder han? Koncertivi! Hvad er det nu, han hedder? Jeg har også GF-strømmer på. Hvad er det nu, han hedder? Koncertivi! Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Min bror. Hvor er min bror? Min højbror. Min bror. Min højbror. Min bror. Der er han. Ja. Nu er vi på Lillers. Vi vil lige bestille et par kebab. Nom. Okay, nu må man tage taste-test. Der kommer Karoline Sofie Munk rundt om Mathisen. Nu vil jeg lave taste-test. Fuck, det larmer altså så fucking meget. Hold op. Hold damerne. Fuck, det er godt. Det er godt. Tæt dig sammen. Er det godt? DK's absolut største pik sidder foran mig. Du er den største pik på jorden. Vil du godt give mig en rigtig god undskyldning? Liva, jeg... Nej, jeg gider ikke høre. Hej. Hej, og det er Victor. Jeg hedder Victor. Hej. Kan du, hvad laver du? Hvad laver du? Min bror, hvad laver du? Kan du godt lade være med det der? Det er dejligt. Gå væk. Ja, så nu er vi rykket på rooftop. Vi er på rooftop lige nu. Man føler sig lidt som om man er i København. Kig ned på alle dem, der er under os. Kig ned på købet. Vi ser ned på alle. Vi er oppe. Er du utilpas? Men altså, jeg lever bare højt på, at jeg er lige Seje. Ej, det er hyggeligt, hva'? Tak for top, bror. Tak for top. Hej, Bio. Hej, Dres. Hej. Kan du lige rage over, hvad der lige er sket? Nej, jeg gider ikke snakke om det. Så er sådan en diva. Så dramatisk. Det er klart, når alle spiller øl ud over mig. Hvad skal jeg gøre? Hej. Jeg vil gerne rate drinks. Ham herovre. Han hedder Magnus. Han er fra Syddjurs. Og han har lavet den her drink. Og nu skal vi smage. Den er god. Jeg tror lige, jeg går og siger det. Magnus? Ja, Det er fandme en god drink, far. den er fucking god drink. Jeg kunne ikke godt byde dem her. Tak til Laurits, tak til Christian. Jeg kunne ikke godt byde dem. Tilbage her. Vi står i baren igen. Byens holder, vi starter i baren igen. Molly er aldrig forladt baren. Jeg har aldrig forladt baren. Jeg har båret så mange af dem der. Det er helt utroligt. Fordi jeg er stærk. Og det er fordi jeg er stærk. Hun kyssede min arm, det betyder, at hun er mega forelsket i mig. Du har det ægte. Ægte. Jeg ved ikke, hvem hun er. Jeg ved ærligt ikke, hvem hun er. Det var kærlighed. Hvad er det, hun hedder? Hvad hedder den? Kærlighed. Du har ægte
rigtig flot rødt. Må jeg godt røre den snart? Ev, hvad vil du? Det er kun noget. Jeg vil bare sige tusind tak for 50 subs. Vi er så glade for, at I gider at følge med i det, og det har været en vild rejse. Så glad jeg til 50 subs. Uden jer havde vi ikke været det sted, hvor vi er i dag. Hvor havde vi været? På bunden. Nu er vi på toppen. Hej alle sammen, nu skal jeg lave en classic. Man starter med at vælge den, der hedder classic. Så lægger man koppet på sådan her, og så skal man trække i den her, og ikke sådan. Nej. Skal vi gøre sådan der? Og så venter man. Og så siger man, stop! Og så har man. Så skal man finde sin kunde igen. Jeg fandt din. Sæt på MobilePay måske. Fordi du skal være kontant med. Tak, Magnus fra Syddjurs. Hej! Skal I med på vloggen? Hvad skal I have? Hej! Nu sidder vi bare lige og chiller lidt. Så og chiller. Tak for 50 subs. Tak, seriøst tak. Kæmpe milepæl at nå. Tiden skal I vælge jer super fedt indhold. Og en lille 50 subs special med en hemmelig gæst. Måske. Hvem ved? Stablet på benene. Vi har lidt en aftale kørende, men det er ikke helt. Vi kan ikke sige så meget. Men det er jo altid ikke sige så værd. Det er vildt stort. Det bliver godt. Det bliver godt. Og det bliver vådt. I min pande. I hørte det her først. Pelle har engang slået mig i hovedet med en hockeystav. Hvad har du at sige til det, Pelle? Det er sket 2 gange. Det er fuldstændig. Og det værste var, det skete 2 I hørte det her først. Og det var dig begge gange. I hørte det her først. Fordi I også har hørt først. Jeg har fået Wildfire ud over min Wildfire. Den er helt vildt. Jeg dækker lige det her. Her har jeg fået en Coffee Cosmos, som jo egentlig bare er Havremælk. White Russian. For havre. White Russian. Med havremælk. Så det er en veganer russer. Jeg har været lidt ekstra på Delstra og fået en dobbelt kaldur og dobbelt vodka. Ja, så siger vi tak til dig, Molly. Og det smager rigtig godt. Vi siger tak til dig. Hold nu kæft. Og Nej, vi skifter. kære alle kurer. Jeg vil bare give en... Kære alle kurer. Jeg vil bare gerne dybest set inden fra mit hjerte sige mange gange tak for jer. Tak for det, I gør for os. Og tak for pik. I den anledning vil jeg bare lige hilse at sige, at vi er alle sammen samlet. I dag, vi er alle sammen samlet. Hej, vi er alle samlet her i dag. Så har vi fået mamse. Mamse, lamse, Rating på pandekage med Nutella. Med Nutella. De er satisfying, det må jeg sige. 30! Ej, stop. 30 kroner for en fucking pandekage. 100 kroner for en fucking vandmelon. Hvad fanden er der for? Jeg gider ikke. Så er du ruineret her. Det ligner sådan noget brus. Du skal ikke se ad for helvede. Det er jo mega nederen. Nej, det er content. Det giver sådan et sæt i min krop, når du gør det der. Det er helt ubehageligt. Hallo, lad lige være med at tude. Lad lige være. Er du okay? Hvad siger du? Så kan jeg ville komme. Er jeg pæn? Hvad med nu? Er jeg pæn? Så kom hjem. Er jeg pæn? Du var med os, hvad? Hvordan skal jeg sætte det, Molly? Jubi, Abi. Der var der også til kærlig hilsen på. Godt. Wow. Hvad vil du give skud? Skud min pik, hvad du siger? Første uge. Første punktum udødelige. Okay. I skal følge første udødelige på Instagram, fordi... Nej. Fordi første uge on top. 6 år? Hej alle sammen. Jeg er pissed. Hvorfor er du pissed? Hvorfor er du pissed? Jeg vil gerne fortælle det.
Jeg har stået i ølbar i 4 stive timer, og så kommer jeg Du har op. forresten kun 2 timer, husk at stå. Jeg skulle have stået der i 2 timer, og jeg kommer til at stå der i 4 timer. Og så kommer jeg op dagen efter. Nej, ikke dagen efter. Sådan 5 minutter efter. Jeg mener 5 minutter efter. At hun var gået. Ja, efter at de 4 timer, de var blevet overtaget, ikke? Ja. Så siger jeg, må jeg godt få en øl? Du skal betale. Molly er ikke okay lige nu. Molly, hun har det ikke særlig godt. Jeg tror, jeg er syg, og jeg synes, så fuld af hende. Har prøvet på at glemme og gemme det væk. Så det væk. Og penge nogle piger, det virker ikke. Bare ikke lade være. Men vil du lade være med at gøre det der mod min finger? Du gerne lade være med at gøre det der mod min finger, tak? Jeg er der. Ja. Hvorfor er det ikke som dig? Kan du sige mig det? Det er fordi du hvorfor? Hun har taget kokain. Nej. Hun har taget kokain. Sydjurs! Sydjurs hørte det ikke. Hej Jeppe. Jeppe! Hej Jeppe! Nej. 12, og vi starter ind. Vi er ikke på vej i seng. Simpelthen klam, jeg gider ikke det der. Jeg tættere på hinanden. Kan I det? Ja. Jeg gider ikke. Wow, I må ikke komme op og slås. Wow, vi skal ikke have vold på vores kanal. Hvad siger vi til Stenline åbner igen? Farvel. Hvad drikker du? En pils. En pillepils. Hej og velkommen til Bamse-vlog. I dag vil vi snakke om solcreme på det første. Solcreme er vigtigt. Det her er meget, meget, meget vigtigt. Især når man er på, kan du lige holde kæft? Så når man er på Stena Line, ude på dækket. Siger Stena Line fra Grenaa til Hadstad. Det er det, den siger. Hvad? Solcreme. Jo, det gør jeg. Solcreme. Mangler meget, rigtig meget faktor 85. Jeg har en interview Sepp fra The Wise Men. Så, yes. Hej Sepp fra The Wise Men. Havde du med, at vi ikke fik lov til at spille til No Noise i år? Det er fucking nederen. Hvad laver I resten? Altså, jeg kan ikke forstå, hvorfor at, vi så ikke er med til deres sommerfest. Kan man zoome? Når vi ligesom får lov til at, eller vi har haft muligheden for at lave den største fest, og det gør vi så også. Men at vi så ikke er med til deres største fest, det forstår jeg ikke. Det er dårligt Og jeg kan godt forstå, at deres opmødningstal ikke er lige så stort som sidste år. Og det er alene af den grund, at The Wise Men ikke er der. Det er Det er det, jeg har at sige. Ikke mere, men, ikke mere for mig. men de skulle have ringet til os. Ikke flere spørgsmål. Det med folk, der er opmødt i dag med antallet. Var det muligvis, fordi Wise Men ikke var der? If you're from the UK, come to UK. That's the new Bamse. Det lyder fra nu af. Hej. Hey. Hvem er genial? Kaptajnen fejlede på Kaptajn Pat. Not my captain. Not the real captain. Not the real captain. Pat tager sit første tog. Hvordan kan det være? Hvordan er det at være så solskoldet, at man ligner nød? Kaptajn Pat tager sin mustache. Kaptajn Pat tager sin mustache for anden gang. Nødblus. Vi proberer nødblus. Nej, jeg vidste dig. Klap med. 3, 2, 1, ikke nogen til lov. 3, 2, 1, ikke nogen til lov. I hørte det her først, okay? teddydaddy.com._wisemen on sale now. Yes, I hørte det her først. Polo om herovre. Vil du putte lidt? Det er så flat. Kan det gå nu væk med det kamera? You want flat or what? Flat a wall. Jo, chefen! Woo! Stemning.
stemning. Er vi stadig derude, Greno? Venter på, jeg kommer tilbage. Ikke spørg mig, hvornår. Jeg bliver der blive. Ekstra nummer! Ekstra nummer! Nej. Ekstra nummer! Det bliver nej, det bliver nej, det bliver nej, det bliver nej, det bliver nej. Hvad har pigen indtaget? Hvad har pigen indtaget? Hej, Jutsu! Jutsu! Hej, Jutsu! Hej, Jutsu! Godnat. Jan! Jan! Hallo! Det er med smag af hantavirus. Det er med smag af hantavirus. Så har vi lige fået refill her fra Netto. 16,5 kroner. Jeg fryser. Hej. Lige nu er klokken 22. Det er pisse fucking koldt. Hallo, Tommy Sebak står der bag dig. Hallo, det er Tommy. Hallo, det er Tommy Sebak. Hallo. Det er Tommy Sebak. Tommy Sebak. Ej, lad være. Jeg var engang til en Han er jo sgu da død. hvor vi råbte. Han er død, ja, men han står lige der foran mig. Hej. Har du set min gui? Har du set min gui? Har du set min gui?